er for kort til at kede sig ihjel. Og hvis der ikke sker, så må du sørge for det selv. MGP, vi hedder Super Kids. Hej, jeg hedder Silke. Jeg er 18 år, og jeg går på Aurehøj Gymnasium. Jeg hedder Esther. Jeg er 18 år, og jeg går på Aurehøj Gymnasium. Jeg hedder Cecilie. Jeg er 17 år, og jeg går på Aurehøj Gymnasium. Vi har lært hinanden at kende, fordi at vi går i samme klasse. Vi klikkede bare med det samme. Nogle gange så er det lidt svært. Men så finder vi bare ud af det igen. Fordi... Men det vigtigste er, at man er... at vi bliver ved med at holde sammen alle de her lange dage. Men at med venskaber og tyggegummi, er klar for. Tak for helvede! Da vi fik at vide, at vi skulle være med i MGP, så blev jeg mega glad. Vi blev rigtig overrasket. Jeg har aldrig været så glad. Jeg tror, det er den bedste dag i mit liv. Og jeg kom lige bare ind med lige hele. Og så kom de også bare op for en helt klasse. Det var helt skørt. Det var helt skørt. Ja, det var bare så fedt at optræde foran alle. Alle dine bedste venner. Du er den, som jeg vil have. Den, der altid smiler og altid er så glad. Ja, du er. Du er den, jeg vil have. Den, jeg altid tænker på, gør mig så glad. Du gør mig glad. Men derfor har vi skrevet vores sang, som handler om at rappe, selvom man er en pige. Vores rap er en drag af nogle drejende brødder. Man må rigtig meget brug for at gøre, og er mega sang. Jeg synes, det er rigtig fedt at være med MGP. Vi vil gerne vise jer, hvad vi har på ude på. At vi også har noget maskulinitet. Der er lige for piger. Også for vores pleje. Vi er 1, 2, 3 seje piger. Og I skal bare vælge os. Fordi man kan godt være sej. Og swag. Og sådan noget. Selvom man er en pige.